Værsgo. Hej, jeg hedder Emil. Jeg har en baggrund som bygningsingeniør, og derfor synes jeg, at sådan et materiale som træ er helt fantastisk at bygge med. Men der er mange andre organismer ude i naturen, der ser det her som mad. Vi har tidligere videoer snakket meget om rådsvampe, der kommer og spiser træet, når det kommer i jordkontakt. Og i dag skal vi snakke om træ i marine konstruktioner. Sådan som den her bådebro, vi går på. Hvordan får vi et træ til at holde i sådan nogle miljøer? Og hvad er det for organismer, der går ind og spiser træ? I dag skal vi se nærmere på nogle af de organismer, der gerne vil spise træet, når det er et marint miljø, altså nede i vandet. Og derfor er vi taget til Haraldsminde Havn, hvor vi er taget på besøg hos dig, Angela. Fordi du har nemlig nogle prøver, som du har passet i rigtig mange år. Ja. Men før vi snakker om dem, kan du ikke lige introducere dig selv for seerne? Ja. Jamen, mit navn er Angela, og jeg kommer fra Tyskland, hvor jeg har læst til diplom Holzwirt. Så min passion og min interesse har i mange år været træ, og derfor har det været naturligt for mig at engagere mig i det her projekt, som jeg jo er startet for 15 år siden. Ja, så du har gået og passet nogle prøver, og det er ikke dine prøver, er det? Eller? Det er nemlig ikke mine prøver, det er prøver fra Universitetet i Göttingen, ja. Og det er de første prøver blev lagt ned for 15 år siden. Og så er de hernede i havnen nu? De er hernede i havnen. Og kan vi prøve at tage dem op og kigge? Ja, det kan vi jo prøve. De her prøver, som I lige har taget op, og de har så ligget nede i 15 år nede i vandet. Jamen, det har de. Du har gået og passet på dem? Ja, det har de. Og hvad nu er der lag af skidt og begroning på. Ja, det er det der. Men hvad gemmer sig her bag? Der gemmer sig nogle træprøver under, og de skal jo testes for, om de kan modstå et angreb, især af pæleorm, som spiser, altså lever af træ og nedsætter styrke. Ja. Altså det er jo noget, der nedsætter funktionen også af det træ, der bliver brugt i havnebyggeri. Ja, så det går lige så langsomt i stykker at blive spist? Det gør det nemlig. Okay. Ja, du har faktisk taget et eksempel med. Jeg har taget et eksempel med herover, som vi kan kigge på. Ja. Og her kan man jo rigtig fint se den ødelæggelse, som bliver forårsaget. Ja. Og det er alle de her gange, huller, der er i træet. Det er pæleorm, der har lavet det. Det er pæleorm, og det hvide kalk, det er jo muslingekalk. Altså det er i virkeligheden den der muslingeskal. Og hvis vi nu vender den om, Emil, så kan vi jo godt se her det oprindelige splint, der har været imprægneret. Der har været trykimprægneret med biocider hernede. Ja, og så det har det. Kernen her. Og kernen her. Og de har jo både taget for sig af retterne i splint og inde i kernen. Og den, hvor længe havde den været der? Den har kun været der 2 år, og det er ikke altid, man ser det på overfladen. Den ser sådan nogenlunde ud. Det er mest, når man tager og kigger tværsnittet, at man kan se, hvor meget den egentlig er. Så hvis vi har taget sådan en prøve herover, så i løbet af 2 år, så har den været væk? Ja. Så de ting, man kan gøre, det er måske trykimprægnering med biocider? Man har faktisk 3 muligheder. Ja. Det er, at man imprægnerer, som du siger, med det er jo ikke fungicider, det er jo insekticider, det er jo nogle pesticider, giftstoffer af en art, nogle virkemidler. Ja. Man kan modificere træet, eller man kan finde nogle egne tropiske, hovedsageligt tropiske, men også nogle enkelte træsorter, som er naturlige modstandsstykke. Men man har for eksempel lavet et forsøg med noget, de kalder for blodtræ, som kommer fra Mexico, og som er ret modstandsdygtig. Og navnet kommer, fordi farven, som rød farve, løber ud. Så man kan ikke bruge det i mange andre sammenhænge. Men her gør det jo ikke noget, hvis der løber noget farve ude. Så man prøver at finde nogle gode løsninger. Ja. Så nogle af dem her,
de virker faktisk, selvom de har ligget i mange år nede i vandet, så kan man faktisk godt bygge med dem og have en holdbar trækonstruktion i marine miljøer. Ja, og 15 år er faktisk rigtig, rigtig meget. Altså, så det er lidt enestående, at vi har nogle prøver, der har kunne passes på i så mange år. Ja, som du har gået og passet på. Som jeg har gået for nogle studiekammerater i Göttingen. Ja. Vi har nu forladt Haraldsminde Havn og taget til Københavns Universitet, hvor vi skal snakke med dig, Lisbeth Thyssen. Du er en god kollega og professor her på institutionen, og så er du mega nysgerrig på træ og holdbarhed. Så tak fordi du har taget tid til at tale med os. Selvfølgelig. Og jeg ved, du har kigget meget på det her med modificering af træ. Vi var i Haraldsminde Havn, hvor der var nogle prøver, som ikke var tropiske og ikke var imprægneret med giftige biocider, men som alligevel holdt. Og det ved du mere om, hvorfor de måske er holdt? Ja. Jeg gætter på, at dem vi så, som havde siddet der i 15 år uden at blive nedbrudt, det må have været sådan noget som det her. Det ligner rigtigt. Fosforyleret træ. Sådan ser det ud, når man ikke har behandlet det endnu. Så man får altså en meget kraftig farveændring. Men derudover, så får man også en øget hårdhed, hvilket er vigtigt i marine miljøer. Og det er det, der gør, at det ikke bliver nedbrudt? Det er i hvert fald en af faktorerne, tror vi. Okay. Der er nok 2 komponenter i det. Det ene er den øgede hårdhed, som gør, at de dyr, der ellers ville spise det, altså pæleorme og pælekrebs, ikke kan få fodfæste på materialet. De kan ikke sætte sig fast, når de kommer svømmende som små larver, og de kan ikke tage en bid af det, populært sagt. Det er simpelthen for hårdt. Den anden komponent af det er formentlig, at de ikke kan få noget næring ud af træet, hvis det lykkes dem at tage en bid. Fordi at træet er modificeret på en sådan måde, at de enzymer, de har, ikke kan nedbryde det inde i deres tarmsystem. Så enten så knækker de tænderne, og så får de dårlig mave at spise det her træ, og ikke af det her? Ja, populært sagt, ja. I Haraldsminde Havn virker jo til at være et ret aggressivt miljø. Er det samme overalt, hvor man nu vil stikke træ og have trækonstruktioner i havvand? Er det samme miljø? Nej, det er det bestemt ikke. Der er nogle steder, hvor miljøet er meget mere aggressivt end andre. Og det er især der, hvor der er et saltniveau og et vist niveau i vandet. Altså hvor saltindholdet er højere end i Østersøen for eksempel. Fordi i Østersøen er der tværtimod et meget lidt aggressivt miljø. Det er et miljø, hvor selv ubehandlet træ vil kunne ligge på havbunden i flere hundrede år, som for eksempel Vasaskibet inden for Stockholm. Okay, så alt efter saltindholdet, så er der også forskel på, hvor mange organismer, der gerne vil spise ens træ i marine miljøer. Ja. Ej, hvor spændende. Tusind tak, fordi du tog dig tid til at snakke med os i dag. Jeg håber, du kan lide videoen. Den er finansieret af Carlsbergfondet, og den er en del af en serie på 6 videoer, der handler netop om træ og holdbarhed. Hvis du ikke har fået set dem alle sammen, så startede vi herude i Fælledby i første afsnit, og jeg linker til de andre videoer i kommentarsporet.